Goddag, Hans Kongelige Højhed. Hjertelig velkommen til Elers. Mange tak. Jeg har glædet mig. Håber, du må få et par nøgletimer. Vi har nogle piger, der meget gerne vil have lov til at overrække en buket. Ja, meget gerne. Ja. Har vi nogle blomsterpiger? Blomsterpigerne. Kommer I herhen, piger? Kommer I her? Det er 4 beboere her fra stedet. Lisa? De skulle være konstrueret sådan, de kan sætte sammen i en. Skal det? Ja, det skal de Hvordan kunne. gør man det? Ja, det ved jeg da heller ikke. Nå, så holder jeg dem sådan. Sådan, der er det smukt. Der er rigtig mange, der har brug for og lyst til at sige pænt goddag. Ja. Så vi kunne gå lidt og sige pænt goddag til dem, der har lyst til. Meget gerne. Ja. Sabine. Der har vi Benny. Det er en af dem, der har været med til at projektere vores. Det har Gudrun sådan set også. Og her er nogle flere af vores dejlige børn. Det er Tommy. Tommy. Hvad hedder det? Sofie. Og vi har mødt. Ja. Jeg tror, vi har lidt på den anden side også. Ja. I dette hus boede en utrolig masse børn. Børn med mørkt hår, børn med lyst hår, børn med blå øjne, store børn og mindre børn. Glade børn for det meste. Alle børnene blev passet af en masse feer og nogle hofnarer. I dette gule slot levede børnene dag ud og dag ind, år efter år, måned efter måned. En dag sagde børnene til deres hovmester: "Vi vil så frygtelig gerne have en ny legeplads. Den gamle er så kedelig. Vi vil have et landskab med muligheder. Vi vil så gerne være i den friske luft." Så tænkte hovmesteren: "Disse børn er alle stjerner på livets himmel. De skal også have stjernestunder dagligt." Men så kom de tapre riddere. Ridder Bjarne, ridder Bernt, ridder Finn, ridder Jan, ridder John, ridder Jesper, ridder Christian, ridder Jens. Og de arbejdede dag og nat, for børnene skulle jo have deres paradis. Ungmøer og gammeljomfruer stødte til, og de skrubbede og skurede. En dag sagde en af børnene: "Det bliver ligesom at være i paradis. Jeg tror, det er sådan, det er at være prinsesse." Tja, det var feerne og hovmesteren nu ikke helt sikker på. Men hvis nu børnene fik et paradis, så skulle de vel også møde en rigtig prinsesse. Så nu gik der besked ud til det ganske kongerige. Børnene på Elershjemmet ville gerne møde en rigtig prinsesse og vise hende deres paradis. De sagde til hofdamerne, til feerne, hofnaren og hovmesteren, at en rigtig prinsesse, det skulle være sådan en, som var glad for børn, som forstår børn, som er smuk. Sådan en har vi i kongeriget. Hun er sejlet hertil fra det tasmanske hav, og hun vil sikkert besøge alle børnene og gøre dagen til en stjernestund. Alle var beæret og stolte over prinsessens ønske om at aflægge børnenes hus et besøg. Og snart stod der en duft af skøn mad fra skorstenene i huset ved havet. Nu skulle der fejres. Og sådan kan eventyr vise sig at blive til virkelighed. Og jeg er sikker på, at alle børnene og prinsessen vil leve lykkeligt til deres dages ende.
Gaske Kemal fik jo en kniv sidste år på Rådhuset i Haderslev. Ja, det er Håndsmedet. Ja. Og det er en af vores meget trofaste medarbejdere, der kan det. Han har så også håndsmedet en saks, en vikingesaks, som også er vores gave til dem, som Meget de kan tage herfra. symbolisk. Ja. Er I klar? Ja. 1, 2, 3. Ehlers hjemmet længe leve. Hu! Tak for det.